Hvad så? Skal du ikke op foran? Diggehul. Diggehul. Lol, jeg vidste ikke, det så sådan ud hos dig. Hvad for noget? Sådan der, det så helt Jamen sådan... for mig. Ja. Lol, FPS. Og nu gør den ikke mere. Jeg er over helt ned på 1 FPS. Hvad er det her? Der står, at du spiller Portal Gun 2. Eller Portal 2. Det er også hver gang den loader ind i baner. Ellers lige nu skriver den bare, at den venter på dig. Nu venter den på mig. Ellers ind i baner, Jasper, der klarer den da fint nok. What the? Hvordan var det nu, vi gjorde her? Nå ja, du tog den der. Jeg satte Portal der og der. Det er længere ned, sådan. Så render vi op, og så gør vi det der, okay? Er du klar? Ja. Vi gjorde det der hurtigt noget. Ja. Du skulle stå tæt ved mig. Er du klar? Ja. 1, 2, 3, nu! Oh shit. Så skal vi have sat portaler, hvorhenne skal vi sætte portaler? Jeg sætter min ene der, men hvor skal den anden være? Hvor var det nu? Hvad derovre? Sådan. Er du klar? Du starter. Jeg kommer. Og kan du huske det der, Mike? Ja, smid i vandet. Ej. Ja. Nej, nu blev den gul. Så derhen. Der er længere ned. Sådan. Og hvor skal jeg så sætte? Jeg skal sætte den ene der. Og så skal man bare gå igennem. Og var det ikke noget med, at det var mig, der skulle træde der, og dig, der gik igennem? Så er du. Ja. Træde nu. Skal jeg også bare gå igennem? Nej, det kan jeg ikke. Hvor fanden kommer jeg så tilbage? Hey! Nej. Nå, var det ikke noget med du... Nej. Ja, siden at det der ikke virker, så kan jeg lige så godt bare hoppe af knappen igen. Nej, jeg tror lige. Prøv at gå tilbage, Mike. Altså derhen. Ja. What the... Ah! Sådan. Det sværer mig bare ud. Ja, det kan du godt. Så er den gay. Tror du ikke, du godt kunne hoppe op på det der gelænder der? Nå. If I made these tests any easier, they wouldn't be tests. Hallo? Ja! Den nederste kaskadstykke er altid yders. Ej, vent. Jeg er sprugspasser lige nu. Men Mike, kan du skyde dernede? altså dernede, hvor du har sat det der blå gule. Ja. Og så sæt det for som skjold. Ja. Kan den der lille en nederste skyde dig? Eller vent lige, lad os lige prøve. Ja, det kan du godt. Så kan du få den bare en smule længere. Så. Vi skal bare ikke gå for langt bagud, ellers kan den der højeste godt skyde os. Au, au. Kan ikke skyde os med det termoskjold her. Så er det bare dig, der skal tage dig af de portaler. Jeg stiller mig på knappen. Sexy and I know it. Der er en knap. Nå ja, Jasper, så fik du den til at gå ned på dig. Og så skød den. Stil dig derovre, Mike. Nå, så griber jeg. I'm ready.
What the? Lortet skubber mig i vandet. Did you know the reassembling machine has other things it could be Du, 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 du. Sådan. Now what the? Hvad prøver vi igen, og denne gang flytter jeg mig. Jamen, prøv at stille dig foran. Så prøv at stille dig lidt ude i siden, så skal jeg klar. Sådan her? Ja. Nej, jeg flytter mig bare. Jeg havde fin mulighed for godt at kunne flytte mig før. Så det. Og så se om du kan sætte den på den der. Det kan jeg godt. Jeg skal bare have den rigtige cube. Eller vent. Ja, den kan godt solo køre rundt der. Sætter du så der, så går jeg igennem. Sexy and I know it. Og så skal du skyde din portal der, Mike. Hvilken en af dem er den nu? Det er den blå. Det kan jeg. Det hjælper os altså ikke med den der. Med dem der. Det er den her. Det hjælper kun med den ene. Eller faktisk ingen af dem. Vi løber bare. Ah! What the? Lol. Du. Nu er det ikke. Fuck. What the? Laver du lige det der skjold der til dig selv? Jeg er lidt opklemt. Du kan vel godt se klar? Nej. Ah, vi skal hjælpe en ven. Jeg har. Så løber du bare. Okay, det gjorde du ikke. Du bliver nødt til at dø. Nej, det gør jeg ikke. Hvis du, den der knap er der, og den der henne er der, så hopper du bare igennem min portal. Og så sørger vi for, at jeg går igennem først. Lidt længere ned. Du er. Ja, sgu ikke. Nå, men jeg er den første, der skal gå igennem. Mine portaler er ubetydelige. Ah! Au, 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 au! Jeg når hele vejen ned. I'm ready to kill you. What the? Come on. Mike! Ja, jeg gik lige den forkerte vej. Hvad kalder vi egentlig den her? Hvad mener du? Hvis det her afsnit her bliver godt, hvad kalder vi den?